Også godt samlet op derinde i Bora. Kondeli, så kan han komme til afslutning. Og god en af slagsen faktisk. Får fyret af med sit gode højre ben. Så når man spiller ude på venstrekanten. For sat ham godt derinde, Hugo Mayo. Fin indlæg. Og ja, der er plads til at slå den, men selvfølgelig en spidsvinkel op. Godt lavet ind på midten. Ja, Hernandez, og så der muligheden. Oj. Guidetti. Lad os prøve at se løbet, han tager på tværs af forsvarskæden. Det er godt. Og lige akkurat offside. Rigtig set af linjedommeren. Og så ligger den altså igen til Hans Lidt. Og gode driblinger. Guidetti løber på tværs. Giver plads over i højre siden. Aspas. Og der. Øj, det er godt holdt. Derinde. Ja, stusser lige foran ham, og i det her både vejr. Og nu. Godt spil også af Celta. Masser af blokklædte med i feltet. Guidetti. Ja, Vint han tager sig. Vas skal med ind og blande sig i feltet. Aspas. Det er en god afdeling, det der. Over til Bogonda. Det er afleveringen, og hvad så? Der kommer den! 1-0 til hjemmeholdet. Det er fremragende lavet. Det er her på Estadio de Balaidos. Det er også godt overblik fra Theo Bogonda herude. Fremragende lagt ind imellem forsvarskæde og keeper. Og så kan han score et af de nemmere mål, selvom vinklen er en eneste spids for Spanien. Og så er vi altså i gang med en rigtig fodboldkamp nu. Heller ikke frispark, og skal heller ikke have det. Falder han altså lige, Ruben Blanco. Og det er sådan. Og Celta. Ja, den havde været ærgerlig den der, hvis den skulle have kostet. Kondeli. Jeg smækker den her ind med lidt indadsko, og der kommer han op. Hvor er det til? Kulocicak. Nej, det er det ikke. Det er i Bora igen. Og han er langt ud af sit mål der, Ruben Blanco, uden at have styr på noget som helst. Diaz, som sparker ind i stedet for, og så... Guidetti, den ikke bliver reddet af. Og lige ved at snyde ham. Celta hurtigt videre. Og så igen ballade. Var den tæt på. Styrke. Derinde Aspas er altså bare 1,76. Jeg ved slet ikke, hvad han laver der. Sat igen. Avas. Kigger op. Afslutter. Så kommer den. Det er en fejl derinde af Sergio Rico, der giver 2-0. Og Aspas. Så igen er det Rico, der ser tvivlsom ud. Vas, som tager afslutningen noget overraskende. Kunne også godt have lagt den ind. Og der står han altså på det rette sted, på det rette tidspunkt. Aspas. Den skal selvfølgelig vippes til siden, den der. I stedet for den lidt mere offensiv i Porter. Og 2 mål skal de altså have scoret. Stadigvæk. Her er en afslutning, så lukker de formentlig opgøret. Sevilla. Og tager han altså sagen i egen hånd der. Argentineren, og det er vanvittigt flot afsluttet. I det lange hjørne, flat, fuldstændig uden chance for Ruben Blanco. Og godt taget med Guidetti. Hvad så? Han filmer. Hvad gør han? Det er slet ikke slut. Han kommer selvfølgelig ud i helt vild høj fart. Keeper Rico. Men rammer han ham? Eller er han på vej ned allerede? Svenskeren. Jeg synes, han falder. Jeg synes simpelthen. Lad os se. Han brænder. På den der. Ærgerligt for svenskeren og for Celta. Her kommer der gode muligheder. Banega igen. Rigtig godt angreb, ikke desto mindre, selvom de kombinerer sig igennem Sevilla. Ny afslutning. Den stuser dygtig sin mulighed. Hvor er den tæt på. Jeg ser over.
Og det er en fin bold ind. Og Janøj! Flot derinde. Men det er godt lavet det her af chileneren, med også en fin redning. Igen får han altså rørt den keeperen og får vippet den ud i det farlige område, men den der er selvfølgelig noget sværere at styre end den, der kostede. Og så måske en mulighed. Ui! Tæt på. Vitolo var det. Ja, den kommer lige til at hænge lidt i græsset i afslutningsøjeblikket. Teknisk stærke hold her. Oj! Det er hans yndlingsben ellers. Men han er også lige ude af balance. Og stor vilje også fra Sevilla. Og der kommer den. 2-2. Sevilla får scoret. Konoplyanka. Manden som... Det var dødstødet. Og det er lige så godt arbejdet af Vitello herude. Vitolo, som har god fart, smider den derinde, og så kan han altså ikke holde styr på den våde bold derinde, Ruben Blanco, og så står Konoplyanka, den tidligere Dnipro-spiller, hvor han skal, og får vippet den derind.